Að horfa á myndband er góð skemmtun. Þessi kvikmynd er bönnuð börnum innan 16 ára. Foreldrar og forráðamenn barna og unglinga eru vinsamlegast beðnir að virða aldurstakmarkið. Góða skemmtun. Jeg er Thomas Skjøtte Jorgensen, jeg er 15 år dreng, og jeg bor på Island, og min fødselsdag er 3. marts, og min yndlingspersoner i Beverly Hills er Gilla McKay. Derfor skyldte dig, mand. Sorry. David, jeg har 2 brødre. Det er Ole, og det er Daddy. Jeg har lige en far, og han er Johan, og min mor her er Margaret. Ja. Mine bedste venner er Dilla McKay, Stefan, Sigge, Gissuk og Frederik. Mine hobby er fodbold, film, pige, lærere, musik og nødkolde med mine venner. Ja. Jeg, Thomas, tror alle på at udøve sport. Det er godt for dig og din sundhed. Jeg træner fodbold, handbold og curling. Min yndlingsmad er de mexikanske fajitas. Jeg elsker dig. Fajitas, ja! Jeg ofte spiser mad usund mad, men jeg kan godt lide også sundt mad. Men ikke så mad. Jeg kan ikke lide reklame, at deres stemme er blevet tilføjet til der dumme. Ja. Jeg synes pisen temmelig overflatisk og forgævet. Ja, det er meget gay om drenge, men pige er det med regalemæssigt. Jeg ønsker at være en woodsman og hugge træ i fremtiden. Ja, jeg vil gerne have smukke kvinder, det kan opfylde mine behov. Jeg vil gerne have super og vil være i en punk rockband, der vil spænge det sint. Ja, jeg vil også gerne vente den store woodsman-turné af Mississippi. Og jeg vil blive en robot. You know, I was just thinking. What? How much I love you. Jeg elsker dig også. Every night in my dreams, I see you. Jeg har prøvet at se fodbold.